Der er jo sket lidt af hvert. Okay. Ja. Som? Gambling. Well. Altså. Ja, yeah, det... Jeg er fan af, hvordan det sådan bliver ved med at... Og være en ting, som folk hater på. Men det bliver stadig en ting, der bliver ved at være der. Du kan ikke stoppe det. Nej. Altså, i forhold til gambling generelt set, ja, så er det jo op til en art selv, om man vil gøre det eller ej. Ja. Mm-hmm. Og så er der selvfølgelig de der blandt andet med at promovere gambling, som der begynder at være et ret stort tal af her i Danmark. I hvert fald på dansk Twitch. Ja. Og det var nok også der, det begyndte at blive taget meget op, fordi man kunne se, at det var... Altså, jeg fik også tilsendt tweets fra en af mine venner, som var sådan, har du set det, der foregår på Twitter og så videre. Mm. Så det var sådan ret stort med folk med sådan inden for det her gambling, ludomani halløje, havde opdaget, hvor slemt det er. Ja. Hvordan det hele foregår på Twitch med, her, sign jer op her, så vinder I en masse penge, men det gør I faktisk ikke, I kommer til at miste dem alle sammen. Ja, altså, selvfølgelig er det et problem, og selvfølgelig så er der også noget, jeg er sådan modstander af. Men sådan som Krøjst, ikke fordi jeg tænker noget personligt ondt om ham, fordi han gør det. Det er mere sådan, nu går der de der Twitter-videoer op her, i går tror jeg det var på Twitter. Ja. Når man begynder at promovere det, og samtidig lave sjov med dem, der prøver at være modstander af det, det er et problem for mig, og det synes jeg ikke er okay. Det der med at skulle træde i det her med, enten så kan I vinde penge, eller så kan I ringe til Suicide Fonden, eller fandt det var Gram, han sagde, eller den pis. Det synes jeg ikke er okay. Og det synes jeg, det burde de bare sådan acceptere, at du dumb as fuck, og promovere og prøve at skade andre mennesker. Fordi det gør de jo. Det accepterer jeg med mig. Jeg har promoveret for coinsponsors. Jeg ved da godt, der er god chance for, at der er nogen, der kan blive snydt derude. Så jeg har bare prøvet at earn the back. Men jeg sidder ikke og laver sjov og tale andre noget, som ikke gør det. Jamen, så ville du også bare sidde og være sådan lidt, du fik banden din FIFA. Ja, fuck dig. Take the L. Ja, lige præcis. Altså sådan, faktisk har jeg aldrig fået en besked med det, så det er jo, jeg har bare valgt de rigtige coinsponsors cross, men nok om det. Men jeg tror også, det der er med det, det er også bare, at vi ved på den anden side af skærmen, vi ved, for vi ser jo storiesne. Det er uger, det er flasker, det er byture. Vi ved, de tjener over 100.000 om måneden på, andre sidder og spiller på deres links og taber penge. Det er det. Ja. Det er den, og så er det sådan, så griner de lidt tilbage, og tænker, du taber penge, haha. Agtigt sådan, too bad. Ja. Altså, for de taber jo selv penge. Ja, ja. Men de tjener penge. Ja, ja, præcis. Det de gambler for, taber de alt. Ja. Der er ikke nogen af dem, der har skyggen af overskud. Ja. Men der er deals. Ja. Ja. Så det er, og jeg kan godt forstå det. Men ja, i sidste ende, så de siger jo også bare, der er ludomani.dk, XPL, de taber. Mm. Og de siger jo, og grunden til, at jeg også ved, at de er i underskud, er fordi de indrømmer, det i underskud. Mm. Så på den måde, så er der også nogen, der vil mene, når de selv siger det, så burde folk også kunne regne ud, at det er en underskudsforretning for alle. Men det er heller ikke det der problem, og sådan synes jeg ikke, det er netop bare det der med, at de taler folk ned, og sådan laver sjov med det her med Suicide-fronten, eller hvad de kaldte det, selvmordsfronten, eller hvad det var, som Gram han nævnte, eller et eller andet. Og jeg tror også, der er et andet klip, hvor han laver sjov med det, hvor Shul og de andre, der sidder i rummet, altså sidder og flækker og griner over. Ja, det er lidt... Og det, der er jo mange, der mener, og det kan jeg i hvert fald huske, hvor de kom ind. Altså, det er som om, der er den der gambling community, der sådan diehard, sådan, vi støtter dem. Jamen, det ser man også på Twitter, de forsvarer det jo. De forsvarer vildt, at der er nogen, at de sidder og griner, der har det sjovt med det. De er ude i full force der. Det er virkelig sådan folk, der virkelig er indstillet på det her med ansvar for dig selv og kun dig selv. Ja. Og der kan man jo mene, hvad man med. Jeg har nok svært ved at... Fordi jeg ved, altså jeg kan godt se, når folk ryger ind i det. Og ikke kan stoppe, før man vinder. Mm. Men altså, dealeren vinder altid, og du kan ikke gå i profit på det. Bare ved, altså, det er jo tilfældigt, det her. Ja. Det er jo ikke, fordi de sidder og har en eller anden odds hjemmeside, hvor de laver analyser. De, sådan, de trykker på en knap, og så håber, den bliver en eller anden farve, eller et eller andet tal, eller et eller andet svært analyser. Ja. Jeg synes, det er svært at tage seriøst, men det er også derfor, altså, det er så svært at undre folk, når de falder i, fordi det giver sig selv. Ja, fordi det er så simpelt, og du har jo ikke kontrol selv over det fra starten. Det ved du også godt. Ja, der er ikke noget skill over det i hvert fald. Jeg tror, det der lokker om, det er jo netop den her startbonus i, at du får et vis antal beløb, sikkert når du signer op. Ja, ja. Og så er de sådan, det er gratis penge. Men det er jo netop det der med, at du ender jo selv med at indbetale. Så falder man i. Det gør man nemlig. Det er det, der går galt i hvert fald. Hvor var det også, Mark sagde i hans video, at de kunne få per sign-up? Det er jo sindssygt. Var det ikke flere tusind eller noget? I hvert fald over tusind. Shit, man. Og det er sådan, det kan de jo godt tillade sig at tabe, fordi de ved, at okay, fair nok. Så mister vi 1.000, bare med at signe op. Vi ved også, at han mister 10.000 over det næste år. Ja. Altså, det er jo easy. 100%. Ja. Jeg synes, at generelt set gambling, casino, fodboldlots, eller sportslots, eller hvad man skal kalde det. Sådan, jeg synes, det er fair nok, det er der. Ja, fordi det har sin charme, hvis du kan kontrollere det jo.
Jeg så også Ella på et tidspunkt sådan, skal du ikke, der var en, der skrev en chat, skal du ikke reagere på et gram, et eller andet? Mm. Sådan, nej, det har jeg ikke et behov for. Og så siger han også bare, altså fordi han skulle jo så have været modstandig imod alt det der, men han sagde også bare, altså hvis jeg har lyst en lørdag aften for at sidde på min stream, og lige fyre op for en roulette, eller lige, jeg fyrer skulle lige et odds eller sådan noget, så skal der have lov til det, det skal der ikke blive dømt for. Ja. Det er mere måske promoveringen og, præcis, det promovering. Og de falske forhåbninger. Yeah. Fordi jeg synes ikke, casino og sports og sådan, det skal være tabu nødvendigvis. Altså sådan, men promovering, det er jo der, hvor den måske går lidt galt. Ja, ja, i hvert fald, når man har decideret links, hvor man kan tjene på andres fremtidige tab. Det bliver også hurtigt glorified, fordi der er en forskel på, om du sidder som en alene streamer og lige siger, bare lige for hyggens skyld, jeg har sgu lige lyst, jeg smider lige 500 kroner på det her. Mm. Og så kan man vinde og tabe sig. Nah, it is what it is, 500 kroner, det gør ikke nogen forskel på, om jeg får mad på bordet eller noget. Men det er noget andet, når du samler et helt squat, der bare sidder, altså, du ser bare, det er nogle gutter her, vi sidder bare og hygger os med det. Det er fucking fedt. Smider store beløber ind, når vi vinder. Wow, fucking hype og sådan noget der. Det giver sådan, og så alle de her sign-up-links og sådan noget der selvfølgelig. For mig giver det sådan lidt en anden, det er sådan lidt en glorifying af det, en glorificering af det, i stedet for en enkelt streamer, der bare lige sidder og siger, jeg har lyst til at gøre det. Mm. Og så er det, hvad det er. Yeah. Så synes jeg også, der er forskel på de to ting. Men altså, jeg er så også bare, som folk ved, meget anti-gambling sådan in general. Så jeg vil aldrig nogensinde kunne have en positiv holdning til det. Nej. Det er, hvad det er. Men, ja. Yeah. Nej, fordi altså, alt det der gambling og så videre, det er, hvad det er. Men ligesom vi også har snakket om før, vi indrømmer også hver evig eneste uge, igen den her weekend, det fejlede, det er, hvad det er. Vi har noget 1000 kørende. Ja, ja. Hvor vi prøver at vinde 100.000. Fordi det er sådan noget, vi har det sjovt med. Ja. Men det er jo ikke, fordi vi lige lægger et link i beskrivelsen. Nej, nej, nej. Og det er heller ikke, fordi vi lige siger, fuck, man, vi tabt. Det er godt, vi ikke lige ringe til selvmordslinjen, som vi overvejede. Eller sådan noget. Præcis. Præcis. Der er nogle ting, man lige... Fordi vi ved, at der er jo rigtige folk, der har et problem. Der er sikkert folk, der sidder og lytter til den podcast, der har haft et eller andet ludomani-problem. Og så, det skal man jo selvfølgelig også tage stilling til, og så videre. Men vi snakker bare, hvad vi laver til dagligt, uden at skal sidde og promovere det op. Fordi det er sådan de hyggelige ting, vi gør for 33 kroner i det her tilfælde. Ja. Det er også sådan, hvis du laver sjov med det der selvmordslinje og alt det der, så prøver du også lidt at vente, som om det skal være tabu og ringe ind til sådan noget. Ja. Det synes jeg også er meget forkert. Ja, det virker sådan lidt som om, at så, når haha, du ringede ind, du har tabt. Altså, det er ærgerligt, du har tabt alle dine penge, nu ringer du ind, damn, take the L. Altså, var det sådan lidt sådan, altså, sådan burde man aldrig se på det. Nej. Det burde altid være fedt, hvis du kan indse, at du har et problem, og så gør noget ved det. Det burde man altid tale op, folk der rent faktisk, altså, har mod til at gøre det, for det kræver for meget, når du står i det, i hvert fald. Jeg kan huske, at jeg så Bruhævs video med Jacob Risgaard her for en uges tid siden, og sådan noget, hvor til sidst, sådan, der gav Jacob mig sådan en helt anden perspektiv på sådan, han sagde, at rigdom kan findes på mange måder. Ja, i stedet for det der, hvis du skulle give et råd til dig selv, hvad skulle det så være? Og så var det ikke gør det. Ja, hvor sådan, det der med, at du kan jo også godt være rig i livet, uden at det nødvendigvis betyder økonomisk. Ja. Mm. Altså, hvis du har et fint 8-16 job, eller hvad fanden man kalder det nu til dags, hvis du har så et fint job, du bor i en lejlighed, du får mad, all good, hvis du er glad for at få en gang i år at kunne tage på en all-inclusive-ferie, all good, der behøver ikke at stå en million eller flere millioner på kontoen, eller så videre, fordi det handler også om at have en god samvittighed med de penge, det er det, du så altså, også har på kontoen på den lange bane. Jeg nævnte det jo også før, dengang vi kørte til, jeg tror vi skulle op til en eller anden Prodigy-video i Randers, hvor jeg kørte op med nogle af de her gamblers, og sådan, hvis du, og hvad er det mig, det er mig sønner, og vi siger, hvor de siger sådan, hvis jeg fik 400.000 om måneden for at streame gambling, hvis jeg gør det, og mig og sønner, vi var sådan, nej, no chance. Mm. Fordi som sagt, rigdom findes på flere måder, og det er ligesom det der, alt har en pris. Folk er sådan, hvor meget skulle du have for at slå en passion ihjel? Giv mig en milliard, jeg vil ikke gøre det, for det er det med at leve med det. Det er jo selvfølgelig det ekstreme. Men i det her tilfælde, jeg vil ikke på nogen måde kunne reklamere for noget, der hedder gambling. Nej. Det vil jeg ikke kunne, fordi så skal man ligesom leve med det. Mm. Og der er andre, de er ligeglade. Mm. Fordi så kan der være et Rolex på armen, og det er lidt federe. Så kan der godt være, der er nogen, der har tabt 30.000 herom. Ja, men jeg kender dem jo ikke, de er bare en skærm. Det er jo deres problem, altså, at må være holdningen. Mm. De har i hvert fald, de Fimas. Det går med på psyken. Ja. Hvordan man kan leve med det. Det synes jeg også er som det hele. Ja, altså sådan, fordi jeg har det virkelig som, hvis jeg har lavet big fuck up eller sådan noget, så føler jeg, at jeg skal sige det til nogen, fordi jeg var sådan, jeg fuck up. Ja. Jeg kan ikke skjule. Ja. Jeg bliver nødt til at skrive eller et eller andet, gør et eller andet. Det er svært at holde. Men det var det samme med det her. Altså sådan, vi havde jo ikke behov for at rykke herinde. Nej, nej. Nej. Absolut ikke. Vi havde ikke behov for at investere i podcasten. Men det er jo
Bare det, der, det er så lidt en sjovere oplevelse. Ja, lige præcis. Ja. Altså, så får vi jo vores rigdom ved at være her, fordi vi har det langt federe nu med at sidde sådan her frem for det andet sted.